Y'all don't know how hard it is being hunted. Men wanting you everywhere you go. I just want to be safe. Se med lige om lidt. Sonofon har lavet en rigtig fin julegave i år. Når du opretter et Sonofon-abonnement for et halvt år, kan du få for 200 kroner fri taletid i Danmark. Og tilmelder du dig en rabatordning, får du tilmed for 200 kroner fri taletid til udlandet. Og det er der sikkert mange, der bliver glade for. Vi viser nu gaven i hurtig gengivelse. Merry Christmas and a happy new year. I just can't wait. I wish you a merry Christmas. I alt 400 kroner fri taletid. Så skal du have mobiltelefon, så husk at få en med Sonofon indeni. From Consumer Recreational Services comes a brand new game that will change your life. No! They make your life fun. Hey piger, har I aldrig undret jer over, hvorfor der ikke findes et bind, der er helt sikkert? Det har vi. Derfor har Libras udviklet et helt nyt materiale. Efficapt. Se selv. Det suger blodet helt ind i bindet, så man undgår gennemblødning i siderne. Så slut med pletter. Prøv Libras med Efficapt. Og glem alt om at bløde igennem. Er sidste nyt i sagen om det verdensomspændende skrumpefænomen. I går gik det ud over Empire State Building og Eiffeltårnet. Og netop nu har vi fået en rapport fra London, hvor Big Ben i dag blev til Little Ben. Alt ser ud til at blive mindre for tiden. Trods rygter nægter Ericsson at være involveret i sagen. Koncernen indrømmer dog at stå bag en ekstrem lille mobiltelefon. Ericsson GF788. Så lille, at du vil se alt i nyt perspektiv. Lækkert, skat. Hvad gør du dog? Det er helt utroligt. Jeg hører du virkelig sige hele tiden. Du ved jo... Hvor jeg elsker chokolade. Hvor skal du hen? Hjem. Her er jo ikke til at være. Har det bare? Nej, det er chokoladen. Drømmer du om en lejende let PC, som passer ind det sted, den fortjener? Så skal du se nærmere på Amitech, den danske multimedia PC. Brown Flex Integral. Vi har tænkt på barberingen, så du kan tænke på noget andet. Brown Smart Thinking. Hur kan man smyga sig på en person som står helt ensam på en stor öppen perrong? Spor i mørket. Ny thriller af Morten Arnfred i biografen fra 25. december. Okay, okay. Godt ord igen. Så siger vi det. I kan også snart blive favoritkunder. Er I så glade igen? This holiday season, the world belongs to Bond. I have to do his job. Tomorrow never dies.
I morgen aften efter julekalenderen bliver far vred. Hvem er det, der gemmer kattekinger i fyrkælderen? Ja, det er mig. Er det dig? Jamen, du har selv givet mig lov. Har jeg? Ja, der er nogle små dyr dernede. Ja, jeg troede, du mente orme. Eller små snegle måske. Men de er da også små, sådan nogle små kattekinger. Hvor kommer de fra? Tja, hvor kommer sådan nogle små nogen fra? Så, Anders! Ja, så må knægten nok hellere spille fodbold, som onkel Anders har foreslået. Filmen Far til Fire med fuld musik 2030. De kan få de sidste tip til julen hos Bering 2205. Dekorationer til julebordet med frugter, lys, gran og misteltén. Og efter voksenjulekalenderen, den britiske dramaserie Venskabsbåndet om sammenholdet blandt prostituerede. Kæret opsøger den myrdede Ginas mor. Oh, Joyce, you've got to come with us to the police station. What? I'll stay with you, kid. You've got to tell Newell about them flowers at the cemetery. Those dead flowers on Gina's grave. What the bloody hell's she doing here? She's come to see me. You're mixing with scum, Joyce. You want to make sure you don't catch out. Ginas mand har ikke stor sympati for Carol. Venskabsbåndet 2250. Vi går bag kameraet og følger optagelserne til Morten Arnfreds nye film om den svenske kommissær Martin Beck. Og 10 minutter over midnat, actionkrimi med Dennis Hopper, som manden, der mest er narkosmugler for sjov, i hvert fald lige til han får en noget varm velkomst. Hey! Is it my singing, or you just don't like the song? Huh? Senere i aften film med Willem Dafoe som militærpolitimanden, der skal opklare mordet på en prostitueret. Og sejgerne er et helvede for strømmer og prostituerede. Det er et kvarter over midnat. Og nu en anderledes western, hvor det ikke er de mandlige cowboys, vi følger, men derimod saloonens piger, spillet af blandt andre Andy McDowell. Men en dag får mændene et chok, for pigerne kan håndtere både heste og sexløbere. Bad girls.